Var der noget specielt med netop den her film, der sådan gjorde, at du fik lyst til at være med? Jamen, det var sådan meget speciel rolle, for man skulle både være sådan sød og bange og grov og ond til sidst og sådan noget. Så det var en meget spændende rolle. Altså, jeg har prøvet at blive mobbet der, da jeg gik i fritidshjem, og så har jeg prøvet at blive mobbet lidt i 0. Jamen, jeg synes den sender et ikke godt budskab, men altså, den fortæller noget om hvad der sker, som voksne ikke ved. Fede var jo, at de spiller jo helt fantastisk. Altså, det er ligesom, så slapper man jo helt af, når man møder nogen, der er så... Altså, det var meget nærværende, det var meget rørende og meget voldsomt. Så jeg skulle bare, altså, jeg var der bare. Altså, det var som om, at de var en klasse. Altså, der var ikke sådan noget med, at nu var vi under filmoptagelser eller... Så det var sådan meget nemt egentlig på en eller anden måde at være sammen med dem. De var sammen om det, og jeg var klasselæreren, og det var forholdet med dem. Jeg synes ikke, det her handler om mobning. Det handler om magtkamp. Det handler om... Det er meget voldsomt, det her. Altså, mobning kan jo komme i forskellige lag på en eller anden måde, og det kan være kraftfuldt. Altså, det her, det er virkelig noget, der rammer på et helt andet plan. Fordi mobning, så tænker jeg på, at ja, jeg er der blevet mobbet, og der er nogen, der har sagt noget grimt til mig, og jeg er blevet mobbet over, og så var jeg lidt for tyk der, eller så var jeg lidt for høj, eller så var jeg for klumpet, eller bare dum, eller ikke kunne finde ud af at læse, eller... Altså, alle de der ting der er man jo blevet mobbet med. Men det har ikke været noget, der har fået mig ud... Det har ikke været så voldsomt for mig, at det har fået mig ud i, at det tog over, vel? Jeg har ikke været den i klassen, og det har jeg heller ikke oplevet i min klasse. En, der virkelig blev mobbet så meget, som det her, vi taler om her. Altså, hvor det går hen og bliver faktisk psykisk vold. Altså på et helt overdrevet plan. Og så dem, der bliver mobbet, eller dem, der får den her vold over, så psykisk vold, tager så affære og handler. Altså, det er jo det handler om. Det der med at tage fat og hævn og tage magten.